har hørt navnet, og så altså vidst, hvad det kom af, og så videre, det kender jeg ikke noget til, men jeg har altid sagt, at det er ham nede fra Runebjerg. Hvor er, ligger det henne? Prøv lige at pege på den. Den ligger til højre for graven. Mellem graven og huset derovre. Altså, der har vi huset, ikke? Ja. Og så går vi lidt ud her. Ja. Og så rammer du faktisk Runebjerg lige der. Runebjerg der? Ja. Hvis vi nu zoomer lidt ind, ikke? Så der er nogle træer derovre. Så er der en pæl der. Ja. Det er lige bag ved pælen. Det er det højeste punkt. Runebjerg. Hvad der? Der går det op, eller? Der er en høj. Er der en høj? Men den er jo nok ikke mere end 3 meter over til andet. Så det er jo ikke noget, man går og tænker på til hverdags, men altså. Det er bare noget, man ved, det er det. Så. Er du stolt af at være nabo til Danmarks laveste bjerg? Nej, det har jeg som aldrig spekuleret på. Er der god udsigt overfra? Nej. Det er der ikke. De 2 meter over, det. Ja, der er 5 meter over havet, jo. Ja, men ikke over. Nej. Ikke over jorden ved siden af. Sådan 2 meters højde, du har skældt sådan. Sådan cirka. Ja. Det er da også noget. Ja. Kunne man forestille sig et udsigtstårn derovre eller noget? Nej, det tror jeg ikke, man kan.